Over hele jorden udfører menneskene særlige handlinger omkring menneskets pubertet for at markere overgangen fra barn til voksen. Bad. Vi skal lave vores eget overgangsritual, og vi skal bruge den her. Vi skal skiftes til at skrive en opgave på de her flapper. Må det godt være noget med sex? Det skal næsten helst være noget med sex. Alle skal gennemføre den opgave lørdag nat kl. 24. Jeg lover at udføre min opgave. Det gør jeg også. Lad spillet begynde. Snave med Ymer. Ham den bumse på ekserne. Ham der over 6.000, det er det, vi vil. Få en til at tro, du en luder. Hvordan gør man det? Hvad laver du her? Er det rigtigt, at du har 6.000 DVD-film? Jeg gør det altså ikke. Det skal du. Har du snappet din lille jomfru? Tungkys med en pige. Det er sgu da meget lækker hende der. Ligger du inde på mig? Hvis man ikke består, sender vi nøgenbilleder ud af taberen til alle på gymnasiet. Er det her skjult kamera? Hvad skal vi? Altså, hvis det er, så gør det heller ikke noget. Hvad har en luder på? Du skal bare have penge og støv af igen. Hvor skal I hen? Vi skal hjem til Sofias DVD. Kom og køb kun 500 kroner, men skynd jer lidt. Jeg er kun våd i 2 timer. Ej, okay. Ærligt. Skal jeg lade slik? Jeg har bestået. Det synes jeg ikke, du har. Jeg ved ikke, hvad der er, du prøver på. Jeg forstår faktisk slet ikke, hvorfor vi gør det her. Det handler om, at vi selv ved, hvad det er, vi har overvundet. Hvor er du voksen? Tænderne. Hej. Jeg kan kaste op over dig, dine lorteregler. Vi kunne gå ned til købmanden, hente noget mere slik. Hvad?